Så er vi ankommet til Odense, hvor Apokalypse-løbet 2017 skal foregå. I år der er temaet valgkamp, og vi skal støtte Donald Trump. Før løbet går i gang, skal vi lige have sat vores telt op, så det gør vi nu. Så blev teltet sat op, og vi mangler nu lige at skifte tøj, og så skal vi cykle 12 km til start, og så er vi klar. Ja, vi står så og vælger nu på, at vi skal undercover ind til Brian Søborgs vælgermøde. Og så snart at Donald Trump går på, så er det faktisk bare os. Jesper, hvad er det, vi har gang i her? Det er vi i gang med, vi er omvendt nogle spejder til at stemme på Donald Trump, og det gør vi ved at fjerne de ting, vi har på sig. Godmorgen. Nu er solen igen stået op, og vi har noget lys til at filme. De sidste par timer har vi været tilbage i HQ for at sove lidt. Og nogle af dem ligger stadigvæk og sover. Os som ikke har sovet så meget, vi har lavet gennemgående opgave, som er en valgboks. Og nu skal vi have lavet en lukkemekanisme til låget. Og så, som I kan høre, så regner det stadigvæk. Men det burde snart stoppe, og så skal vi ud og fange nogle spejdere. Vi er på jagt på spejder, der ligger og sover, eller måske er stået op og vil begive sig på vej hen til madposten. Så er vi jo selvfølgelig klædt i Donald Trumps farver, fordi vi selvfølgelig støtter hende i at vinde folketingsvalget. Donald Trump. Selvfølgelig Donald Trump. Jeg overvejede det længe, og det var Donald Trump. Ja. Hej kamera. Tak. Når I vil have os til at vurdere maden, så skriver jeg på der. I vil gerne lidt i forvejen, for at tiden taget, så kan I ikke. Ja. Det er den her menu, som vi vil have. Noget vandflæsk. Det kan vi lide. Hvad bliver der lavet her, Jacob? Der bliver lavet bunden til en tartatang, som der er mørdej. Anden plads med 426 point. Der har vi Sindssygt. Det var